Her kommer jeres vært, Carla. Jo, og velkommen til Fede Tricks med Flying Superkids. I dag skal vi lære at lave spagat, men det er nok ikke lige noget for drengene. Så nu er det kun os tøser, der skal lave spagat. Det kan godt være, at det tager lidt tid i starten at øve spagat, men man skal bare starte med at varme op i måske lidt tid. Når man har varmet op, kan man begynde at gå i spagat. Nu går vi i gang. Vi starter med at gå så langt ned som muligt, men det må ikke gøre ondt. Husk, lad være med at presse dig selv for meget, for det kan godt være, at det tager lidt tid at øve. Nå, nu har du øvet i rigtig lang tid. Nu kan du godt gå lidt længere ned. Selvom du ser fjernsyn, kan du også godt øve dig. Og når du har øvet dig i rigtig lang tid, kan du komme helt ned. Jeg håber, du får det super sjovt med at øve spagat. Vi ses. Hej hej.